Mit navn det er Mads Søgaard, og jeg er administrerende direktør i Carglass i Danmark. Samarbejdet med ERA Group har været rigtig godt for os, fordi det har givet os et fundament for noget vækst, hvor vi også kan styre vores omkostninger på en måde, som vi måske ikke har haft mulighed for før. Men vi har i den grad fået nogle aha-moments sammen med ERA Group, som har gjort, at vi meget bedre kan styre vores processer omkring vores indkøb. Så hvis jeg skal se på den værdi, vi har fået ud af samarbejde med ERA Group, så har det jo faktisk været mere end at vi har nogle omkostningsbesparelser, så er det faktisk de processer, der gør, at vi kan vækste, uden at vores omkostninger vækster med os. Det er jo en succes i sig selv, at det er blevet leveret meget, meget, meget godt og blevet taget rigtig godt imod. Så jeg vil varmt anbefale ERA Group til alle, der har lyst til at arbejde med deres leverandørbase og prøve at udvikle den. Det handler overhovedet ikke om at skulle skære på omkostninger. Det kan være outcomet, det kan være et outcome, men det er bestemt også det her med at få styr på, hvad man vil fremadrettet, så det er tilpasset din strategi.